Hej, vi har fået til opgave at bestemme værdimængden ud fra en udvalgt funktion. Vi vil nu bestemme værdimængden for en funktion med begrænset definitionsmængde. Begrænsningen lyder således: minus 2 er større eller lig med x, større eller lig med 14. Funktionen kan nu betragtes fx lig med 0,05 x i tredje, minus 0,45 x i anden, minus 4,05 x plus 10. Vi skal nu sammenligne ekstremspunkterne og endepunkterne, og først defineres funktionen. Dernæst findes f-mærke, og dernæst igen sættes f-mærke er lig med 0. F-mærke lyder således 0,15 x i anden minus 0,90 x minus 4,05. Og f-mærke er lig med 0 lyder x er lig med 9 og x er lig med minus 3. Og det er f-mærkes nulpunkter, som også kan ses her. Dernæst skal der laves en fortegnsvariation, hvor endepunkterne markeres. Der vælges tilfældige punkter i intervallerne mellem f-mærkes nulpunkter. For eksempel f-mærke minus 4 er lig med 1,95, og f-mærke 1 er lig med minus 4,80, og f-mærke 11 er lig med 4,20. Og i fortegnsvariationen ses det, at fx er voksende fra endepunktet til nulpunktet, og at f er aftagende fra nulpunktet til nulpunktet, og at fx er stigende fra nulpunktet til endepunktet. Så har vi nogle funktionsværdier, og der har vi ekstremspunkter og endepunkter, og der har vi sat minus 3 og 9 ind i f, og ved minus 3 der har vi fået y-værdien 16,75, og ved y-værdien ved 9 der har vi fået minus 26,45. Ved endepunkt der har vi sat minus 2 og 14 ind, da dette er der, hvor begrænsningen lyder. Ved minus 2 har vi fået y-værdien 15,90, og ved 14 har vi fået y-værdien 2,30. Og minus 3 kan ikke bruges, da den ligger uden for definitionsmængden. Hvis man sammenligner disse fire tal, så får man værdimængden, og der får vi minus 26,45 til 15,90. Da det er det højeste og laveste tal, man sætter ind.